og velkommen til Klokken FM. I dag laver vi smoothie challenge. Ja. Og vi har allerede prøvet et par forsøg, og vi har allerede blandet Sprite og dressing sammen. Det er så det eneste. Det er rimelig ulækkert. Og når vi er færdige, så skal vi bare stoppe den her i hovedet. Altså det gælder, om vi blander alle de her drikke sammen, og så skal vi bunde den, og så skal vi... ja. Og så nu putter vi noget syltetøj i. Og rører lige lidt rundt. Skal vi bare? Jo, nu rører jeg lige lidt rundt. Det ser allerede røvklamt ud. Ja, det her magter ikke det her. Okay, lad os putte noget chili i. Ikke så meget. Ikke så meget chili, hvis det er så stærkt. Det er det magter ikke. Klip. Okay, der er lige en, der ringer på Skype, så. Men jeg åbnede låget, og nu putter vi det her chili, det er røvklamt. Hvorfor åbner du låget? Skal man det? Nej, jeg kan bare ikke finde ud af det. Okay. Og sådan der flud der. Jeg kan se det ulækkert ud. Den er bare menstruation. Okay, og vi rører lige noget her rundt. Og nu putter vi noget æblejuice i. Det lugter kraftigt, det der chili der. Okay, vi putter noget æblejuice i nu. Ikke så meget. Der skal ikke være så meget, men det drikker. Magter ikke så meget, men Okay, så meget. Og så skal der mere. Og nu er det sidste, det klammeste. Jeg synes altid, det er så klamt, når der er mælk i. Klamt. Jeg får lidt mindre mælk, fordi det er lidt meget der. Klamt. Okay, det Ej, hvor ser det lækkert ud. Nu har vi lige klippet, så vi vil gerne drikke den her. Ja, det bliver så klamt. Det er meget ulækkert. Okay. 3, 2, 1. Lauri! Han går på opgave. Men han kan stoppe. Jeg klarer det. Laurits, for helvede. Det ligner lort, mand. Ja. Og jeg kommer lige til at tage min finger over. Jeg skal nødt til at røre min fod på det væk. Det kan bare ikke have skidt i jeres håndvask. Okay. Det var så det for i dag, og vi vil gerne slutte af med at komme. Og hvis vi får 20 likes, så laver vi en til challenge. Håber I kunne lide videoen. Vi ses.